Ifølge ligestillingsminister Inger Støjberg har vi stort set ikke problemer med ligestilling i Danmark. Er du enig? Det tror jeg egentlig, hun er meget ret i. Det tror jeg da i stor grad, vi har på de fleste områder. Hvis der er nogle forskel tilbage, så ligger det måske også i kønnenes egen opførsel. Jeg mærker ikke noget til, at det ikke er ligestilling i Danmark i hvert fald. Overhovedet. Når de snakker af fjernsyn om alle de problemer med, at kvinderne ikke føler sig ligestillet, så kan jeg ikke se. Det er ikke noget, jeg oplever i min hverdag. Det er det i hvert fald hjemme ved os. Så det synes jeg da, hun har ret i. Jeg tror stadigvæk, vi har et lille stykke vej endnu, inden man kan sige, at der er helt ligestilling. Men umiddelbart vil jeg give hende til dels ret. Har du prøvet at blive forskelsbehandlet på grund af dit køn? Aldrig. Aldrig nogensinde. Jeg har ikke oplevet det, men jeg er jo så også en mand, og måske ikke de problemer, jeg ser ikke de samme problemstillinger, som kvinder gør. Det er jo de kvinder, der render ind i problemerne. Jeg er jo noget uddannelse, har jeg. Skal mænd og kvinder overhovedet ligestilles? For mig at se, så er der ikke forskel på mænd og kvinder, så jeg synes, at vi skal have de samme rettigheder. I mine øjne er der ikke nogen grund til at have nogen forskel. Kvinder er lige så gode som mænd. Det er kvinder, der kan føde børn, og det kan mænd bare ikke, ligegyldigt hvor meget mænd gerne vil. Så der bliver jo aldrig fuldstændig ligestilling, men så igen, der bliver aldrig helt ligestilling mellem kvinder i sig selv, eller mellem mænd i sig selv.